lad os håbe, han holder sig væk. Og så at nu Spillerberg fortsætter. Selvom at han havde en enkelt aflevering, som ikke gik helt efter planen, så skal han bare fortsætte med det topspil, han har vist her i anden halvleg. Han ligger og lurer. Karabatic var lige ved at få fat i den aflevering fra Bosen til Spillerberg. Sådan, hvis han måtte det bare op. Men det er en flot parade af Dinarda inde på afslutningen for Bosen. Som ikke der er plads der. For straffekastet. Godt kørt på. De er simpelthen ikke klar på, at spillet går i gang der. Og nu er det kan man selvfølgelig sige hver gang, men det her straffekast, hvor at Omaye i øjeblikket ser lidt rystet ud, selvom man har fået fat i et par afslutninger. Han har ikke helt den der overlegne udstråling, som man har i perioder. Han virker lidt groggy nu. Og Lars Christiansen udnytter det også. Han fortsætter med at være usvigelig sikker, Lars Christiansen. Han har scoret 5 gange, de 2 af dem på straffekast, og han har overtaget på Omaye. Selvom han da løfter benet i siden der, så ligger Larsen sikkert forbi ham. Hans Lindberg skal ligge ryste det franske angrebsspil. Man skal ikke have klinket noget lige i øjeblikket. Bardaché. Ja, den ligger så tydeligt. Der kommer en russisk forening, når Bertrand Gilles rykker med op, når Fernandez ligger presset på toeren. Så også at Karabatic han står og snapper lidt efter luft. Ja, men han skal som end nok have luft til de sidste minutter. Til gengæld så er jeg mere bekymret for Luc Abalo, fordi han får et straffekast her, og det er altså igen Luc Abalo, som er næsten det eneste supplement til Karabatic. Han tager altså virkelig initiativ og tager ansvar, Luc Abalo. Og spørgsmålet er nu, hvordan de vælger at blande kortene i forhold til straffekastet her. Jeg tror, at det bliver den gennemrutinerede Jerome Fernandez. Og den bil helt frem. Den snitter på armen. Han lægger den ind. Fernandez. 34, number 2, Jerome Fernandez. Ja, så Bosen Spillerberg. Og Paloma er ved at glide. En misforståelse mellem Bosen og Spillerberg. Knapper op. 3 minutter tilbage i finalen. Frankrig foran med en enkelt, og Wilbæk pisker det sidste ind i de danske spillere. Man kan se, at Kasper Søndergaard er rykket hen på området, hvor man sætter spillere ind fra. Han lurer op i loftet med 1 minut og 27 sekunder tilbage af den forlængede spilletid. Ja, det bliver Fernandez, som scorer for anden gang. Så skal der sættes tempo. Vi skal have en hurtig dansk reducering. De er ikke på pladsen. Holdtrykket. Naturligvis presset til at afslutte Omaye, og selvom han ikke har været helt op, så tager han altså afslutningen her fra Mikkel Hansen, og nu skal der sættes på alle pladser med under 1 minut tilbage. Frankrig angav og foran med 2.
Mikkel Hansen hænger oppe. Den er tæt på bare at være en angrebsfejl. Han hopper bare for at hænge på forsvaret. Jamen, det var også det, han kom efter. Franskmændene skal jo bare tiden til at gå lige nu. Tag nu, kom nu, slip op til Mikkel. Spil nu! Den går den der, og så kan der reduceres, så det gør han der, Mikkel Hansen. Så er der lige præcis 20 sekunder tilbage. Frankrig fører med en enkelt, og spørgsmålet er, om vi kan fravriste dem bolden. Der er pres på alle pladser. Og der får han god plads at gå på. Vi er nødt til at støde frem til dem, for ellers når vi ikke til at komme til en afslutning. Fernandez er fuldstændig blank derinde. Ja, men tiden går, og nu tvivler jeg altså desværre på, at vi kan nå det. Det kan vi ikke. Det bliver Gigoux med finalens sidste mål, og dermed Frankrig som verdensmestre med en samlet sejr på 37-35 efter en finale, der havde alt. Desværre bare ikke en dansk vinder. Nej, men jeg må samtidig sige, at det danske hold her falder med ære. Det er forrygende flot dansk præstation. Det var verdens 2 bedste hold, der spillede i dag, og hvis det her hold ikke skulle have toppet endnu, så tør jeg slet ikke tænke på, hvor gode de bliver. Det er fremragende, det de har leveret. Men selvfølgelig enorm skuffelse hos spillerne, som hænger ned omkring målet og ærger sig. For der var vel ikke nogen fuldstændig afgørende ting, som